Hej og velkommen til S-Short Trading. Jeg hedder Emil Schmidt, og jeg er partner her i S-Short Trading. Og jeg vil lige vise jer vores nyeste butik, vi har fået hjem. Det er naturligvis de yderst populære powerbanks, som jeg lige kan prøve at vise jer. En powerbank, det er en genopladelig enhed, som du kan have med på farten, hvis du skulle løbe tør for strøm. Der følger et opladerkabel med her, som du kan se. Du skal isættes der, og så kan du isætte den anden ende i din oplader eller i din computer. Og så skal du sådan set blot have din telefon, stik her til din oplader, og så sætter du det i, og så oplader den. Vi prøver at løse det her, og den oplader. Vi har fået en små 600 stykker hjem af dem. Og priserne de ligger således, at hvis du bestiller 50, så kan du få dem til 39 x moms. Hvis du bestiller 100, så kan du få dem til 34 x moms. Hvis du bestiller 250, så kan du få dem til 29 x moms. Og hvis du bestiller 500, så kan du få dem til 24 x moms. Og hvis du har en webshop eller en butik, så kan du naturligvis levere det på et fast basis. Du kan ringe til mig på 26 83 49 43 eller skrive til mig på emil@sj-trading.dk. Du kan også gå ind på vores hjemmeside www.sj-trading.dk og bestille din powerbanks allerede.